Så har vi et kæbedisplay, som vi tænder for strømmen i ovnen. Venter. Og man tænder og slukker for vandpumpe. Og man kan tænde og slukke for lys i gaskassen og teltlys. Og hvis du holder inde på parkeringsplads, så kan du sætte parkeringslys på. Heroppe kan du trykke ind, hvor at vi kan se forbrugsvand, og gråt vand og toilet, hvad der er i tankene. Du kan også se, hvor mange volt du har på dit batteri.